Arena. Jo, du gør. Okay. Så var det nok bare ikke mig, der dræbte den. Det var fordi, ligesom mit skud ramte den, der døde helikopteren, ikke? Men jeg fik ikke nogen som helst point for det eller noget. Nul. Hvad sjovt, mand. Hvad sjovt, hva'? Nej, da, what the fuck? Hvad fanden laver han? Oh, oh shit.